Altså i dag den 15. august 2014 kl. 08.38. Jeg kommer til at tænke på folk, der ligesom gerne vil have et digt, det skal være meget simple, meget lige til at forstå. Og det synes jeg er en temmelig kedelig tilgang til poesi. Og der har det der eksempel med, at hvis man for eksempel er forelsket i en pige, og man ønsker at kommunikere det, så kan man skrive et digt, hvor der står noget i retning med, jeg elsker dig. Men det er jo ikke særlig beskrivende eller udtrykkende i virkeligheden i forhold til, hvordan man har det. Og det er altså det, jeg selv kender, men der kan have nogle følelser, og så er det helt umuligt at skulle sætte ord på det, fordi det er så komplekst. Ikke? Følelser er komplekse, og ens tanker er komplekse, ens åndsliv er komplekse, ens drømme er komplekse, det at være menneske og ens personlighed er kompleks, og den person, man forholder sig til, er kompleks. Situationen er kompleks, og altingene er avanceret, der er så mange forskellige små ting ligesom at hive fat i. Så når man bare reducerer et udtryk til for eksempel at være jeg elsker dig, eller jeg holder meget af dig, og skrive det ind i et digt, ikke? Så er det simpelthen ikke særligt udtrykkende i forhold til hvad man føler, fordi det er et meget simpelt udtryk, og det er ikke, altså og der jeg mener at der findes en kløft imellem hvad man føler og hvad man udtrykker, og i forhold til ens hverdagssprog, så er der et stort tomrum, eller hvad man kan sige, imellem hvad man oplever og hvad man så kan kommunikere. Jeg synes faktisk altså selv, at jeg ligesom kan have oplevet noget, så prøver jeg at fortælle andre, hvordan jeg har oplevet de her ting, og så folk ikke rigtig forstår, hvad jeg mener, fordi det er så svært for mig at kommunikere, hvad jeg egentlig føler eller synes om et eller andet. Men der, hvor jeg synes, at poesien har et stort potentiale og ligesom har en effekt, det er, at den kan rykke sig tættere på oplevelsen og kan være i stand til at udtrykke noget. Specielt, og det er noget, der er godt i forhold til poesi, at det kan være tvetydigt, at man også godt kan være forelsket i en pige på en måde, så altså, vedkommende kan også irritere en. Ikke? Man har også lyst til at vride hovedet af hende en gang imellem, men man er også bare helt vild med hende. Ikke? Men hvis man så bare altså, du ved, skriver, jeg elsker dig, men nogle gange har jeg lyst til at rive hovedet af dig, så det er sådan lidt, det er måske meget bogstaveligt, ikke? Altså, man kan, hvis man på en eller anden måde kan skrive et digt, hvor man kan lige få den der lige få sådan en fornemmelse med, eller noget tvetydigt, når man kan læse digtet på flere måder, og tænke, åh, der er noget, der er mere i det. Det tror jeg, det er en positiv ting. Og jeg tror også noget, der er problematisk, hvis man læser et digt, hvor der bare står, at jeg elsker dig, jeg er vild med dig, eller sådan noget, ikke? Og man læser og skal forholde sig til digtet, så er det sådan lidt, okay, ham, der har skrevet det her digt, er vild med nogen. Men ham, der har skrevet digtet, er forelsket en pige, det kan jeg da forstå, men jeg føler mig ikke selv særlig forelsket. Og det er der, hvor det handler om at poesi, at skrive et digt, der vækker følelser i læseren, så hvis man selv føler sig forelsket og glad, så skal man skrive et digt, der er glad og forelsket og vækker sådan sommerfølelser, sommerfuglerne skal ligesom flyve rundt i læserens mave, ikke? Altså, så man sidder der, man sidder selv med nogle sommerfugle i maven, ikke? Og så skriver man en digt, ikke? Og så vækker det følelse af læser, så sidder læseren lige pludselig der og tænker, ved du, ja, det mest kyniske røvhul, der findes i universet, og så sidder kraftedeme her, og hvad fanden foregår der, ikke? Altså, det er en nuancering af mit følelsesliv. Det er ligesom en ny farve på min palet, ikke? Lige pludselig så sker der noget i mig, som jeg ikke troede, at det kunne ske. Og sådan har jeg det med meget god poesi, når jeg sidder og læser det, så bliver det vækket eller noget i mig, som jeg ikke ved, hvad er, og som får lov til at eksistere på den måde. Men det kommer jeg altså til at tænke på, at i forhold til poesi, at man så ligesom, altså, hvis man reducerer det sproglige udtryk til at være så simpelt, så vækker det ikke rigtig noget, og så bliver det altså, så tror jeg, at det er bedre at skrive noveller, for eksempel, historier, ikke? Hvor man siger, Dennis var forelsket i Patrick, skulle jeg til at sige. Hvorfor skal, jamen det kan man da også, hvis man har lyst til det. Men altså, nu holder jeg simpelt, ikke? Altså, Dennis er forelsket i Camilla, ikke? Og så har vi det på plads, og så kan der en historie, der ligesom kan vokse op, ikke? Fordi så behøver man ikke selv sidde og føle det, vel? Fordi så sidder man mere og ser et forløb, ikke? Så det tror jeg i hvert fald er, hvordan mit syn på tingene er, at man, hvis man vil reducere sproget til bare at være beskrivende, så er det meget godt med prosa, men hvis man gerne vil vække ting hos læseren i, altså,
så må man skrive poetisk, og det er det, poesi er og kan. Fordi poesi må gerne og skal helst være mere eller mindre kompleks. Ligesom ens fysisk liv kan være kompleks, og man som menneske kan være kompleks, det må ligesom afspejle hinanden på en eller anden måde. Men hvis man prøver at skrive en roman, og hovedpersonen er forelsket en, og man prøver at skrive det meget dunkelt og meget tvetydigt, og, altså, så det ødelægger det bare historien, fordi man, så er man ikke rigtig med, hvad det egentlig, der sker i den her historie. Ikke? Er han vild med hende eller hvad? Ikke? Altså, der er der måske nogle ting, der kan være meget godt, det er simpelt, og, altså, så lad os få handlingen i gang. Ikke? Nå, men det var bare lige det, jeg ville sige. Det er sådan nogle, tanker, der lige pludselig dukker op. At det er lidt synd, at når man har et poetisk rum, hvor man kan skrive poesi og nogle digte, ikke? At der er noget potentiale her, ikke? At man så bare går ind og reducerer det. Og desuden tror jeg ikke, der er så mange forlag, der vil udgive det. Nå ja, Yahya Hassan, han har da skrevet hele sin selvbiografi. Men det var ikke så meget hans følelser i virkeligheden. Det er faktisk meget prosaisk, den digtsamling der. Altså, det er jo meget ligesom hans oplevelse, jeg var der og der, og den sagde der og det, ikke? Det var i virkeligheden en lille novellesamling på en eller anden måde, ikke? Knækprosa. Så det er noget helt andet end poesi også. Og se, hvordan alting kommer til at se ud. Ting udvikler sig. Ja, men jeg vil altså en lille anbefaling til sidst i forhold til den poesi, jeg kan lide. Så er det altså Signe Gjessings bog, Ud i det uløse. Der sker der altså ting og sager. Jeg vil lige afslutte med et lille digt. Har du nu lyttet ved horisonten? Vores sprog er en savelyd i dig. Vi basker med dun på overlæben, savene i uendelige gulve. Gud staver sig igennem en livslang stilk. Så sidder man tilbage og tænker, hvad er det lige, hun vil sige ved det? Og det så måske kan vi tage den over i den helt anden boldgade, ikke? Hvor jeg tror, der er mange, der står af i forhold til digte, ikke? Hvor man sidder og tænker, okay, nu har jeg læst det her digt, men hvad fanden skal det sige? Ikke? Digteren ved nok selv, hvad det betyder, men jeg står udenfor og aner simpelthen ikke, hvad jeg skal stille op med det. Og jeg ved ikke, det her, jeg lige har læst op, det på en eller anden måde fascinerer mig, at jeg kan sidde og læse det og bare tænke, hvad er det egentlig, der foregår? Så er jeg nødt til at tolke og forholde mig til teksten og ligesom prøve at tolke løs og ligesom finde alle mulige indgange til digtet, men også prøve at få noget ud af det igen. Og så nogle gange så mislykkes det lidt for mig, og andre gange så går det lettere. Men det tror jeg så også, det er en helt anden faldgruppe, ikke, når det er, at man ikke... Og man tænker, hvad er det, så det bliver kommunikeret ud af, ikke? Og der vil jeg sige, at jeg selv er meget til sådan noget ekspressionistisk, ikke? Altså, jeg kan godt lide det surrealistiske, det mærkelige billedsprog, og man tager en masse sanseligheder ind, ikke? Men jeg kan også godt lide, når man er med, ikke? Altså, man sidder og læser og tænker, åh ja, ikke? Det handler da om forelskelse, det her, ikke? Og så er det noget, der bliver vagt til live i mig. Hvis jeg sidder og læser nogle digter, og jeg sidder sådan lidt, ikke helt, det her gud på, ikke? Altså, så sidder man og plader videre og læser, men der bliver ikke rigtig sat noget i gang i en. Så det er jo også problematisk, ikke? Så det handler om en eller anden... Altså, at sige tingene på en måde, så det vækker noget i læser, men alligevel ikke... hverken være for reducerende og for simpel, men heller ikke, så det bliver så abstrakt, at det ikke rigtigt, man sidder tilbage og tænker, okay. Så jeg prøver i hvert fald at holde sådan en form for poppet surrealisme, der rammer vi lige noget i midten her, ikke? Så alle er med, men at der alligevel er mulighed for at tolke og at danne sit eget indtryk. Ja, nej, det blev lidt længere det her, men det sad jeg bare lige og tænkte over. Det er nogle vigtige overvejelser, altså. Nå, er det godt, du? Skriv løs og læs en masse bøger. Det er altid godt. Okay.